Ja. Balto, din frække hund. Han er bare så tilliderlig, at den hund der. Ja, og lyder som Benjamin Jødsen. Hvorfor Han er også lidt. Jeg er mere liderlig. Nej, det er vel. Husk at tage din medicin. Hvad for en medicin? Jeg er på steroider. Men jeg siger stadigvæk, tage den vitamin. Du kan styre dig lige, mand. Vitamin. Ja, vitaminer. Metaminer eller vitaminer? Jeg ved det faktisk ikke engang selv. Hvorfor sagde du det så? Jeg har lyst. Det igen. Du skal også lade være med at gå så sent i seng, så... Mig? Ja, mig? du får en træt lige nu. Jeg så klokken 1. Det... Mads, jeg tror heller, du skal sove tidligere. Nej. Ja, så med det solbriller der. Briller Ebbe. De der solblader har jeg slet mere. Hvem blev du taget af? Narkoman? Nej, Smed hvem har mod. taget den? Hvem har taget den? Det har Simon prøvet at Ingen kigge har på. taget dem, jeg smed mod. Dybvad? Har Dybvad taget dem, eller hvad? Der er der prøv at kigge på Simons profilbillede. Det ligner fucking meget det samme solbriller. Hey, det er mine Nej, han solbriller. sidder bare gammel. Hey, du taler godt. mine solbriller. Er det dine solbriller? Ja. Du skal købe de samme som mig. Du er dum, mand. Nu har jeg dem ikke mere. Vi Så to vi er ikke ikke venner venner mere. For det. Ej, bare fordi jeg har sagt, at dine solbriller, de ikke er lige så flotte som mine, så er det pludselig gider det ikke fedt. Ja, jeg er altså famous, hvis du ved det. Er du Ja, jeg kan skaffe masser af venner. Kan du det? Ja. Jeg kan bare gå uden foran døren, og så er den første ven, eller menneske jeg møder, eller han er Hej. lige, vil jeg sige, vil du være ven med mig? Og så har jeg fået en ven. Så tror jeg, at de vil sige Eller nej. mindre hun giver mig en lussing, eller han. Det er jeg aldrig. Er det hvad, min ven? Ah! Uha. Lukas, du skal altså ikke grine af mine jokes. Jeg ved godt, jeg er sjov. Var det bare sjov. Men jeg får din autograf. Ja, det må du altså. Hvad skal der stå? Der skal stå. Fuck Power Graphic. Det var... Hvad sagde du? Er du hår? Eller hvad? Nej. Jo, jeg er hår. Men jeg er ikke homo. Vi ved jo godt, at Mads er homoseksuel. Han er så grim, han tænder på sig selv. Nej, han er så grim, at han ikke engang tager på sig selv. Hej Mads. Goddag. Skal vi invitere Danish Graphic, så han kan kalde dig for Dingleribs? Har du dinglereps, mor, eller datteren? Ingen kommentarer. Er det dig, der er en kommentar, eller er det bare din familie, der er en kommentar? Det gav ingen mening, det der. Det er pisse sjovt. Du! Jesus Christ. Jeg har fundet dig i kastet af Erik Andersen. Godt for det, ikke mig. Mm. Hvad er det mest mærkelige, det? Ej, jeg skal invitere en V, fordi han er ret sjov, og han disser ret godt. Ja. Det er din kæreste der. Der opdager dig, der er den. Hun er da pæn, altså. Nej, hun er ikke. Hvad er den Miau, til? Ham, der missekat. opdager dig i at dis. Det var dem, der siger det. Jeg skal disse dig, mand. De giver mig 100 kroner. Nej, det er dem, de hjælper dig med at dis, så du kan sådan ordentligt. Nej, det er altså dem, der tvinger mig til at disse dig. Ja. Er det rigtigt, Lukas? Jo. Ja, det var dig, der sagde, inviter ham der dumme Mads med i samtale. Det var Simon, der sagde, at han havde dumme masser. Han var pisse flabet og irriterende. Nå, var det ham?